Velkommen siger vi til skoleelev Carsten Kieler Andersen, der stiller op i Sikhliderne Akvarium. Gymnasiast, undskyld. Ja. Og til dommeren, velkommen, læge Jens Voldegragt Madsen. Dommeren Jens Voldegragt Madsen, der er læge og redaktør af radioens populære leksikon-serie. Ja, tænk, Carsten, da vi fik de brev med tilbud om cykliderne, var der faktisk ikke mange af os i redaktionen, der anede noget om, hvad cyklider var. Men vi stod på hovedet og fandt ud af, at det var nogle fisk. Ja, og det har du vidst lige fra du var ganske lille. 8 år. 8 år? Ja. Hvordan kom du i forbindelse med cyklider? Altså, jeg vil gerne have nogle dyr, og så efter at have talt med mine forældre, så blev vi enige om, at de mest passende til mig, det var nok fisk, fordi de var ikke så afhængige, når man var på ferie og sådan, så de var nemmere at passe. Som hunde og katte? Ja, altså, de kan godt sulte et par uger, og det er faktisk sundt for dem. Flest fisk kan sulte et par uger en gang om året, sådan på randsystemet, og det kan en hund jo ikke tåle. Så det var nok derfor. Det var derfor. Og det er specielt, at det også det, du har stillet op i, de mellem- og sydamerikanske cyklider. Er de særligt farvestrålende, eller det, der har fristet dig? Ja, det er det nok, og så er det også fordi, at jeg kom ind på den retning fra starten, så hænger man fast ved det. Ja, det er nok vanesmagt. Morten Gragt, er cykliderne mere spændende end andre fisk? Ja, det er de nok, altså de vil kalde adfærdsforskningens vidunderbørn, og de bruges meget som forsøgsdyr inden for adfærdsforskning. Og jeg kunne godt tænke mig at sige, at jeg, da I sidst havde Kvitterladdommen, tænkte på at stille op netop i cyklider, for jeg har interesseret mig for det lige siden jeg var 5 år. 5 år? Så jeg kunne have... Tidligt kan man begynde med det her, hva'? Det ved jeg ikke. Der er i hvert fald løbet meget beskidt af kvejvand i stranden. Kunne du tænke dig at gøre cykliderne til dit professionelle arbejde en dag? Ja, hvis det kunne lade sig gøre, kunne jeg godt tænke mig. Men kan man ikke leve af det på en eller anden måde? Jo, hvis jeg kan få lukket nogen til at lønne mig til, så kunne jeg jo nok leve af det. Lukke nogen til at lønne dig? Det er jo nok begrænset, altså hvor mange der er, der interesserer sig for det. Ja. Men det kan være, der efter i dag. Prøv nu at vise, hvad du var til. Ja. Nu håber vi ikke, det går at fikse det hele her. Nu må vi gå videre. Ja, cyklider! Cyklider, specielt de syd- og mellemamerikanske cyklider. Og her kommer spørgsmål nummer 1, og her har vi et billede. Et billede, du skal se på. Ja. Carsten, vi viser her et billede af en lille cyklide, der siden den blev opdaget i slutningen af 1940'erne, har været meget populær som akvariefisk. Et hvert kært barn har jo mange navne, og det har denne lille cyklide også haft. Ikke mindre end 3 slægtsnavne. Vi beder først om fiskens danske navn, og derefter vil vi gerne have mindst 1 af de 3 latinske slægtsnavne. Ja, altså den hedder sommerfuglecykliden på dansk. Og... Rigtig på dansk, sommerfuglecyklide. Ja, og det passer ikke, den kun har haft 3, den har haft mere end 3 slægtsnavne. Og så var der bare undskyld. Så den har nemlig her haft, den har stor forvirring hos forskerne, og de har kaldt den Apistogramma og Pseudoapistogramma og Microgeophagus, Papiliochromis og Microgeophagus igen. Og... Skulle ikke stoppe her, og vi har fået en til mere. Er det overbevist om? Du vil bare tage et af dem. Apistogramma ramireti. Ja. Fantastisk. Det er kun slægtsnavn. Ja, det er godt klart. Det er bare slægtsnavn. Ja, det er jo også. Vi bliver det. Det var spørgsmål 1, og det gik jo strygende. Ja, hvad siger du så? Vi prøver en gang mere, ja. Sommerfuglecyklide. Har du haft den i dit akvarium? Jeg har haft den et par gange. Et par gange? Ja. Det er meget smukt fisk. Det synes jeg også. Fantastiske farver. Ja, her kommer mere billedstof her. Så bytter vi. Vi bytter, ja. Værsgo, Carsten. Den har jeg også haft. Han tager da også duften af alting, den Carsten der. Carsten, når vi nu skal tale cyklider for viderekommende, så har de
som alle andre dyr, 2 latinske navne. Et slægtsnavn og et artsnavn. Det er nødvendigt for at skelne dem fra hinanden. Billedet her viser en mellemamerikansk ciklide, og vi vil gerne have den slægts- og artsnavn. Ja. Altså, man diskuterer lidt i øjeblikket om, hvad det navn egentlig er, fordi at det er sådan, at de ligner hinanden meget, de ciklider fra Mellemamerika. Det kan være geografisk variant, og sådan, det kan man ikke blive enige om. Og der vil jeg sige, at det mest kendte navn for den er Cyclasoma synspilum. Men Ja! Cyclasoma synspilum! Du står der. Den er god nok. Ja, den er god nok. Ja, det er godt. Cyclasoma synspilum. Ja, Carsten. Hvis du går videre, så har du et par små fisk til akvariet. Ja, men jeg vil helst have til mere end et par. Jeg vil gerne have lidt flere. Der skal også være til Hvor akvariet. er dit akvarium? Jeg har et på 200 liter, så har jeg et på 1300 liter. Så skal vi altså op på 96.000 kroner, ja. Det kan jeg godt forstå. Vi går til spørgsmål nummer 3. Kan du gøre det efter, min ven? Ja. Den mellemamerikanske ciklide Cyclasoma nicaraguense adskiller sig fra alle andre hidtil kendte cyclasoma-arter i yngleadfærden. Hvor i adskiller den sig fra de andre? Altså, den har 2 slags adfærd, den adskiller sig fra andre. Den ældste kendte, det er, og den I vil have, det er, at æggene har ingen klæbeevne, så den er et mellemled mellem en substratlejer og en specialiseret monomer. Og det andet, det er noget, som man kunne kalde børnehavekollektivisme eller noget af den stil, fordi Jeg må sige, det her med børnehavekollektivisme, det står altså ikke her. nå, det er også lidt Det er specielt. nok rigtigt, du virker meget overbevisende. Men altså, det vigtigste var, at den lægger ikke klæbende eller løse æg i en gruppe. Ja. Godt, Carsten. Ja. Nå, du skal have flere fisk, det ved jeg godt. Vi tager spørgsmål nummer 4. Spørgsmål nummer 4 til 6.000 kroner. En af de egenskaber, der først og fremmest gør cykliderne spændende at studere, er deres omhyggelige pleje af æg og nyklækkede unger. I denne forbindelse har man udtrykkene ovofile og larvofile ciklider. Hvad fortæller disse betegnelser os om ciklidens yngleadfærd? Altså, ovum, det er æg på latin, og fil, det betyder, at de kan lide eller noget af den stil. Og det vil altså sige, at det er nogen, der godt kan lide æg. Ikke at de spiser, men det er mundruer, højt specialiserede mundruer. Mundruer, ja. Der ligger æg og tager dem i munden med det samme. Ja. Og larvefile, det er så, altså, de er ikke helt så specialiserede, så de nøjes med kun at tage larverne i munden, når æggene klækker. Og de har altså ikke æggene i munden. Der ligger de ind, så de klækker. Hvad siger far? Præcis på prikken. Ja. Du var præcis på prikken. Ja. Og skal vi tydeliggøre det helt forserende, når Carsten her smækker de rigtige forklaringer ud. Altså ovofile, det er mundruer, og de andre, de såkaldte larvofile, de venter fra 27 til 36 timer, til æggen har udviklet sig til spæde larver, før de tager dem i munden. Jeg forstår godt, som dommeren var inde på, en fantastisk spændende, et spændende studie. Ja, det må jeg sige. Ja, godt. Carsten? Flere fisk. Flere fisk. Jeg ved ikke, Ida, skulle vi se for os et akvarium? Ja, altså ikke vi to, men jeg mener altså. I den størrelse, det er snøfløsning. Ja. Spørgsmål 5, Carsten. En usædvanligt udseende ciklide blev første gang omtalt i 1823 i en salgsliste over dubletter fra det Zoologiske Museum i Berlin. Forfatteren var professor i zoologi
Hans Martin Lichtenstein, og han beskrev denne Cyklide under slægtsnavnet Zeus. Under hvilket navn kendes den i dag? Er spørgsmålet forstået? Ja, det er forstået. Og den kendes under Fedorfyllum, vil jeg tro. Ja, og skal være den danske? Det er Skalaren. Skalaren, rigtigt, den almindelige Skalaren. Fedorfyllum Skalare, eller på dansk den almindelige Skalare. Rigtigt, det var spørgsmål 5 til 12.000. Og så er altså det, om vi skal doble til 24.000. Jo, det synes jeg. Ja, vi er parat til den næste. Jeg vil bare distrahere en interessant latter, der kom dernede fra Danmark. Det lød som en høne, der lagde et firkantet æg. Kunne du høre det? Spørgsmål 6, Carsten. Der opdages og beskrives til stadighed nye mellemamerikanske ciklider, af hvilke nogle er udmærket og adfærdsmæssigt interessante akvariefisk. Et eksempel på dette er en art fra Costa Rica, der blev beskrevet af forskeren Bussing i 1974. Hvad er det latinske navn på denne ciklide? Ja, altså nu har han jo beskrevet nogle stykker, så Bare vi får et. det altså... Hvad fik han til det? Jeg vil tro, det er en Cyclasoma i hvert fald. Det er Cyclasoma. Ja, og så vil jeg også tro, at det er Salika. Salika er rigtig Cyclasoma. Carsten, kan du også sige, hvad det der mærkelige navn Salika det kommer af? Ja, det er det, man kalder et dedikationsnavn. Det vil sige, at man tilegner det en person, som af en eller anden grund har gjort et eller andet, man synes er flot. Og der er det sådan, at da Bussing han begyndte at beskrive den der, eller hvad man kan sige, så kendte han vist en bibliotekar og museumsinspektør eller noget af den stil. Og han hed Salvador, tror jeg det var. Ja, Salvador. Jimenez. Og så kan han også have. Ja, det er godt. Salvador S.A. Jimenez. Ja, Jimenez. Ole! Kan du også have S-A-J-I-K-C-A, og dermed fik vi navnet, det latinske navn. Cyclasoma salika, glemrende spørgsmål 6, 24.000, det er mange penge, Carsten. Det er mange 48 flere. Ja, 48 er virkelig flere, og det næste og sidste rigtige svar vil bringe dig op på 48.000. Vær nu forsigtigt. Tænk dig, at du har lavet en flot gennemgang her til syd- og mellemamerikanske ciklider. Og lad os da håbe, at det sidste også går godt for dig. Spørgsmål nummer 7. Er alle parate? Indtil 1980 omfattede slægten Acarictus kun den meget smukke Acarictus heckelii. For 5 år siden anbragte den svenske ciklideforsker Sven O. Kullander endnu en art i denne slægt. Den havde før hørt til slægten Equidens. Hvad er denne anden Acarictus' arts navn? Ja, altså jeg vidste ikke, at han havde flyttet derover, men den hedder Gay. Equidens Gay blev til Acarictus Gay. Gay, rigtigt!
den yngste deltager i denne omgang kvitterdobbelt. Der er noget, vi aldrig gør her i TV. Skal vi ikke give ham 3 lange og 3 korte? Hamlingen, Eva! Hurra! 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 Ja. Det er ikke tit, vi råber hurra her, men nu fik du det store hurra. Og jeg er sikker på, at de har råbt hurra rundt om i Danmark i øjeblikket. Nu er jeg glemt dato, med vandet. Den 15. Den 15. i 3. Og hvilken fryd! 48.000 kroner. Det er underligt. Dem har du sandelig fortjent, Carsten. Og den der, værsgo, der er checken. Og her er dommeren. Er du en god cyklist? Jeg vil nok sige, at det er en virkelig dygtig cyklist, vi har for os her. Vi har jo siddet herinde bagved sidste gang også og snakket lidt, og jeg tænkte, han er næsten for selvsikker, den unge mand der. Det kan ikke, altså jeg tænkte, det går aldrig det her. Så jeg har siddet lidt med livet i hænderne, men det var flot det der. Virkelig godt. Tak til dommeren.